hvad får jeg nu øje på? Hvad fuck er nu det? Jeg tror jeg ser det, jeg næppe kunne tro, jeg så. Oh my god, 30.000 følgere. Oh my god, 30.000 følgere. Hvad fuck, er det løbetid eller hvad? Morten, kan du så komme ind og få jagt på? I forstår overhovedet ikke, hvor vildt det her det er. Jeg er bare så fucking taknemmelig og glad for alle mine følgere. Tak til jer. Oh yeah. Her sidder vi og synger en lortesang, som Morten slet ikke selv har skrevet. Hvor vi bare sige, Morten, du er mega. Flot ord. Vi klarer sig. Oh. Men nu da Morten har fået 30.000 følgere, vil vi fejre det med denne her lortesang. Tillykke! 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 Hip hurra! Er du sikker på, at der ikke står minus foran de der 30.000? Bubi, der er ikke noget, der kan ødelægge min dag. Ohoj, bitches. Ohoj. Jeg aner ikke, hvad det er, jeg har gjort. Men hvad jeg har gjort, må være okay. YouTube er som et arbejde for mig, og det er jeres skyld. Tusind tak. Og ja, her sidder vi og synger en lortesang, som Morten slet ikke selv har skrevet. Hvor vi vil bare sige, at Morten, du er mega lækker, flot, smuk, unik, klog, sej, og en hel masse andet positivt og godt. Men nu da Morten har fået 30.000 følgere, vil vi fejre det med den her lortesang. Tillykke, hip hurra. Hey venner, tak for 30.000 følgere. Holy fuck. Jeg har egentlig en lille bitte overraskelse til jer. Det er sådan, at jeg har lavet en second YouTube kanal med, hvor der kommer gaming på. Og der er allerede en gaming video ude allerede nu derinde. Så gå ind og tjek det ud. Gå ind og abonner den. Og lige der, der er der et link til min gaming kanal. Så du kan bare klikke der, hvis du gerne vil se sådan mig spille nogle spil og sådan noget. Jeg kommer nok mest til at tage fokus på den her kanal her, så ikke tro, at jeg bliver gamer nu. Men jeg kommer til at lægge nogle videoer der engang imellem, så bare klik der, hvis du gerne vil se nogle gaming videoer. Godt. Klik. Oh, hej.